Og vi vil så overleve, tror jeg. Vi vil rigtig gerne bevise, at vi overlever det her pis. Jorden går jo under. Fuck you, bitches! Jorden går under om 4 minutter. Nej. Nej, 5. Det er jo kl. 18. Fuck, du dårlig til matematik. Blondie! Jeg ved ikke selv, hvad det er. Så skal der 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 8 minutter. Ja. Just enough! Hallo, jeg skal altså lige på toilettet. Okay. Hvor jeg har 7 minutter. Jeg skal ikke skide. Ej, for vil det i hvert fald tage en halv time. Jeg elsker dig, mor. Når jeg dør, så dør jeg sammen med min skattebærs. Der er nu 6 minutter tilbage til vi skal dø alle sammen. Og... Altså jeg tror helt seriøst, jeg kommer i himlen. Er du kristen? Helvede, mener jeg. Jeg tror, jeg bliver genfødt som en orm. jeg vil ikke være en orm. Minutter. 7 minutter. Nej. 5 minutter. YOLO! YOLO! YOLO. YOLO! YOLO, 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 YOLO! YOLO! You only live once! YOLO! Det sidste sekunder sammen. 3 minutter? Ej, jeg er mega bange for det sker nu. Nej, Fie, vi skal altså nyde sekundet sammen. Jeg elsker mine venner fra København og YOLO! Stor den her. Så lægger jeg tilbage i skolen. YOLO. 1 minut tilbage og 30. Oh my god, I'm gonna die! Okay. Alt er forbi. Fuck mig det. Så har vi 1 minut tilbage. Og vi nyder det. Vi elsker hinanden og verden. Den har været god at leve. Okay, 30 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus walked. When Jesus walked. Oh, when he walked. When Jesus walked. Så overlevede vi denne gang. Jo. I live og 400 i live. Er det rigtigt, du lever? Vi lever. Du i lever. Vi er som lever. Ida lever. Min små lever. Jeg ringer til modsvar, om du lever.